Jeg tror, at Victor elsker Amandas sådan lidt Ibenhold-agtige tan om vinteren. Han kan bedst lide, når huden er bleg, han bryder sig ikke om solbrændte kvinder. Man kunne også være lidt mere seriøs omkring, hvad, altså sådan rent personlighedsmæssigt. Så tror jeg faktisk godt, han kan lide, at hun er, at hun at der er liv i hende, der er spontanitet. Men det må heller ikke lide mig. Hvad elsker han allermest ved sin partner? Så tror jeg. Jeg tror det er det med, at jeg tror han er faldet for en modsætning til sig selv. Jeg tror godt, at en af stemme, det kan godt. Det har jeg. Jeg har helt klart bukserne på i forholdet her. Victor er en lille smule under tøflen. Og det kommer så også af hans bløde natur. Og det er han altså for gammel. Det er Amanda. Det er Amanda. Ja. Han skulle være lidt mere hissig. Han skulle lære at sige hende imod. I stedet for bare at lægge sig ned, hver gang de har en diskussion. Det skulle være det her forhold. Jeg tror, hun tror på, at hun gerne vil elske Victor. Og det tror jeg godt, hun vil ændre, hvis hun kunne. Jeg tror, at Victor det er jo klart, at der er en udvikling fra vi møder ham første gang til sidst. Jeg tror godt, at han sådan, hvis vi tager som udgangspunkt fra start af, det forhold, han er i med Amanda, tror godt, han selv kunne tænke sig, at han var lidt mere cool og ikke var så under dagen. Det tror jeg, at han har et lille ønske om. Men han er jo meget forelsket og gerne gå ind. Det er jo lidt paradoxalt at sige, men jeg tror i virkeligheden også, at han kunne godt tænke sig, at hun var lidt mere loyale diskussioner, og at bare ikke var så stor en temperament, som hun er. Altså, det tror jeg virkelig, at han synes er lidt utrygt. Han er jo lidt ængstelig, når han ikke har hende. Det ender typisk med, at Amanda smider ham ud i virkeligheden. At han ender med at gå, og Amanda sidder tilbage med det sidste ord. Ja, jeg er enig. Ja. Nå, det er godt. Selvfølgelig. Men det tror jeg, Victor. Det tror jeg også. Ja. Helt klart.